Logbog, dag 4, klokken er 12.49. Og velkommen. Hej. Hej. Hvad har vi så lavet i dag, på mig? Ja, vi har finpudset det, og vi har bare gjort det færdigt i dag, og nu har vi fået delt ind, hvad vi skulle sige, hvad vi skal sige hver især, så vi skal bare hjem og øve. Det startede useriøst, da der var nogle konflikter, men ellers så har jeg bare delt det op. Og skal Hvad var det for nogle konflikter? Det kommer vi ikke ind på her. Men så har vi delt det op med, hvem der skal læse hvad. Ja. Og så skal jeg fremlægge regnet med, og så skal du også fremlægge. Og det skal jeg vel også. Ja, det skal Asbjørn også. Ja. Hvad skal vi så lave i morgen? Ja, i morgen skal vi øve Øve og øve. rigtig meget. Og så skal vi prøve at kunne det udenad i hovedet. Hvis vi ikke kan det, så Skal vi jo igen? øve 3 gange mere. Og så skal vi øve. Og så har vi tænkt på at lave en generalprøve på mandag eller i morgen. Ja, lige hurtigt. Og så Vi skal kan vi også ikke lige nå øve derhjemme hver især på søndag, så vi lige kan huske det. Så skal vi også vores billedslide. Der skal vi have fundet nogle projekter, så vi kan bruge det. men det gør vi bare på mandag. Det bliver vi nødt til. Vi skal spørge dem i morgen. Ja, så det var lige det, vi lavede i dag. Er I tilfreds med vores arbejde gennem ugen? Ja, indtil videre synes jeg, det er godt. Jeg synes, vi har gjort det godt. Over alle forventninger. Hvortil vi også har haft gode pauser. Ja, Vi er blevet hurtigt færdige, Ja, men stadig seriøst arbejde. ja, det er meget seriøst arbejde. Det er godt. du har også været god, Asbjørn. Mange tak. Nå, så slutter vi for i dag. Det er jo